Kan I høre mig alle sammen? Der er ikke nogen af jer? Godt. Jamen, jeg skal holde det første indlæg om mobile muligheder i forhold til annoncering og markedsføring på mobiltelefonen. Jeg vil lige starte med at fortælle ganske kort, hvad jeg kommer ind på. Grunden til, at vi står her, det er ikke for at promovere mobilannoncering i det hele taget. Det er der andre, der er kommet for at gøre i dag. Men vi kommer her for at ligesom fortælle om de muligheder, der ligger i de telefoner, vi går rundt med i hånden. Og de muligheder, der ligger i at udtrykke sig i de annoncer, som vi så kan levere på mobilen. Så det er det, jeg kommer meget ind på. Jeg har nogle forskellige eksempler på nogle cases, vi har lavet for forskellige annoncører, som ligesom har brugt nogle af de her muligheder, der ligger, nogle af de funktionaliteter, som er i de nye telefoner. Så det vil jeg give sådan et hurtigt indblik i, og så slutter vi af med et spørgsmål. Og kort inden vi tager hul på det, så OnAds, som jeg repræsenterer, er det er en påstand. Danmarks førende producent. Der er nok andre, der vil påstå det samme, men vi mener, at vi når langt rundt omkring, både på web og mobil. Vi producerer bannerannoncer til stort set alle mediehuse i Danmark, og sådan, er med på mange af de store kampagner. Og det er også derfor, det er med det, vi tager afsæt i dag. Det er lidt af det, vi dækker. Inden vi tager hul på selve annoncerne, så er der lige en myte, som jeg godt kunne tænke mig at begrave, inden vi går i gang. Fordi noget af det, vi tit bliver spurgt om, når vi er ude og sælge det her ind, det er, jamen, de her bannerannoncer, det er egentlig lige meget, om det er mobil eller web, virker de? Vi hører nogle horrible klikrater, som slet ikke kan leve op med vores AdWords-budget, og vi synes ikke, vi får nok på pengene. Der forsøger vi jo som altid at fortælle den, som vi mener er den rigtige historie, og det er også derfor, jeg har taget den med i dag, bare sådan, at vi ligesom har det fundament at arbejde videre fra. Når man snakker om display-annoncering, så arbejder man med lidt flere elementer, end man gør, når vi snakker SEM-markedsføring. Og det er ikke fordi, at man kun skal sammenligne med for eksempel AdWords, men det er bare for lige at give jer, når I har noget at holde op mod, når vi ser de her tal, som der kommer lige om lidt. Fordi når vi spiller på bannerannoncer, så er der mange flere ting i spil, og der skal meget mere til, for at folk de viser interesse for de her ting, end når man sådan bevidst søger efter et eller andet på eksempelvis Google. Og der er den her track sådan et godt eksempel på, hvordan man sådan skal tillægge værdien af de her bannerannoncer. Nu er det her en engelsk model, men man kunne lige så godt bruge AIDA-modellen, som I nok kender alle sammen. Og der handler det simpelthen om, at de her annoncer, som vi sender ud, jamen de er ikke nok med, at de kan foranlede til et køb. Det er også der, man tit vækker behovet ved brugeren eller ved kunden, som det så forhåbentlig bliver. Altså det, man har et produkt, som kunden måske ikke vidste, at de ikke kunne være. Og det kan search marketing for eksempel ikke. Altså der er det jo specifikt søgt på et eller andet ord, hvor man så fanger dem og er i en eller anden konkurrence om, hvor mange penge man vil betale for et søgeord. Så display-annoncering, der skal lidt mere til, og det er også derfor, at man kan ikke rigtig sammenligne de to ting, og man kan i hvert fald ikke sammenligne de tal, som vi kommer til at kigge på. For de er selvfølgelig ikke lige så høje. Hvis de var det, så ville det være endnu mere fantastisk. Så behøver vi slet ikke holde det arrangement, fordi så er vi ikke tid til det. Jeg vil starte med at komme ind på Rich Media. Hvis I ikke ved, hvad Rich Media det sådan helt specifikt er, så er det egentlig bare betydning af at putte sådan levende content ind i annoncer, som for eksempel video eller lyd eller sådan anden interaktion end bare et banner, der har en 3-4 slides at skifte imellem. Vi kalder det evil standard, fordi at vi hader de her standardannoncer, og det gør vi egentlig primært, fordi at de er ikke særlig sjove at lave. Men også fordi vi mener, at man går lidt på kompromis med det potentiale, der er i de online-annoncer, som man sender ud, og de penge, man bruger på sin online-markedsføring. Og hvorfor skal man så vælge Rich Media? Jamen, der er mange gode argumenter. Det sidste argument er måske det dårligste, men det fungerer egentlig meget godt. Vi konstaterer hele tiden, at de her lidt mere farverige kampagner, at de
de giver altså bare en bedre respons, både når vi snakker klikrater, men også når du går længere ned i kommenteringen. Altså, der er bare meget bedre respons på. Og jo mere kreativ man er, jo bedre bliver responsen. Og det kommer vi også ind på om lidt i de forskellige cases. Men der er bare der er mange flere muligheder, og mange flere, man kan sige, der er flere strenge at spille på for ligesom at fange brugerens opmærksomhed. Og det er jo egentlig det, som annoncen skal. Yes. Feriepartner. Er et konkret eksempel på, hvordan det her Rich Media, at det ligesom kan gøre en forskel. Og grunden til at starte med den her case, er det faktisk en meget lille forskel. Vi kommer til at se banneret lige om lidt, men der blev kørt to kampagner med nøjagtigt det samme materiale. Den eneste forskel, det var, at banneret til venstre er et standard banner, der står og skifter mellem fire forskellige budskaber. Og det til højre er nøjagtigt de samme fire slides, men i en såkaldt 3D cube. Så det vil sige, at man kan bladre i den med fingeren, og så ser det ud, som om det er sådan en firkant, der drejer rundt. Det er den eneste forskel, der er på de to kampagner. Okay, lige få lov at se, hvordan den ser ud. Man kan sige, en lille forskel er også, at den her, den står egentlig og roterer selv, og så når brugeren så vælger at aktivere den, så overtager man kontrollen. Og når man så er færdig, så hopper den tilbage og begynder selv at dreje efter noget tid. Men en annonce, som er ikke ret meget, det er ikke specielt avanceret. Men når man kigger på resultaterne, så bliver man forbløffet. Nu ser vi den her. Ja. Igen til venstre. En OK klikrate 0,22%. Det er ikke sådan til at falde ned af stolen, men det er okay. Nøjagtigt den samme annonce. Tre gange så høj respons. Og det er bare på klik. Altså, vi har fået tre gange så mange mennesker til at klikke, bare ved at få den til at dreje rundt på en sjov måde. Der er ikke nogen forskel ellers. Det, der så er rigtig interessant, hvis man nu skal være lidt krakil, så kunne man godt sige, ja, men det er måske, det kunne man også have gjort uden interaktion. Men det viser sig rent faktisk, at når man først kan lege med det her medie, så er der rigtig mange, der gør det. Og nu er det ikke nødvendigvis et swipe per person, så vi kan ikke sige, at 10% af alle dem, der ser det her banner, har rørt ved det. Men vi kan i hvert fald konstatere, at dem, der har rørt ved det, de har synes, det var sjovt at bladre rundt i det her banner. Fordi at det har de altså gjort 7500 gange på sådan en relativt lille kampagne. Så det er et godt afsæt til at snakke om Rich Media, fordi altså, det betyder bare meget. Det giver rigtig meget respons at lave det bare lidt anderledes end det, vi kender. Yes. Det næste, jeg vil fremhæve, det er en kampagne, der blev kørt for National Geographic Channel. Det handler om det var et tv-show, som de kørte. Det her Back to the 80s. Et enkeltstående tv-program egentlig, hvor det handler om simpelthen at få gjort opmærksom på det her program, hvor man gik igennem 80'erne. Jeg tror faktisk, der var 10 afsnit, et for hver år i årtiet. Banneret i sig selv var sådan ganske simpelt. Der var sådan en lille slider med de her årstal i starten, hvor man kunne sådan bladre imellem, så se sådan et statement for hvert år. Og når man så ekspander banneret, så var der nogle forskellige muligheder. Blandt andet det her relativt nye shake, som også er blevet meget populært og er meget brugt af en eller anden mærkelig årsag. Men ligesom med Cube, så virker det bare, at folk de synes, det er sjovt, at man kan stå og ryste med telefonen, og det giver bare en anden respons. Der er også nogle forskellige andre funktionaliteter. Der er for eksempel videoen, der kører her, og man kan få en påmindelse i kalenderen, så ens telefon minder dig om, at nu kommer den her udsendelse om 2 timer, for eksempel. Yes. Men igen, tallene. Målet var egentlig ikke at få en masse brugere sendt over på et website. Målet var at få skabt noget opmærksomhed omkring den her udsendelse. Og igen, når man kigger på tallene, jamen, i det første lille banner, der er der en, ja, ikke en klikrate, men så lad os så kalde det en swipe-rate på over 2%. Og det betyder altså, at der har været rigtig mange inde og røre ved det her banner. Og netop fordi, at det er lidt anderledes, så skal de lige ind og sige, hvad kan man egentlig her? Hvad sker der, når jeg piller ved det? Og når de så først har valgt at komme ind, jamen, så har de,
i gennemsnit ryste telefonen lidt over 3 gange. Så det er, ja, igen, tallene de lyver ikke. Folk de synes, det er sjovt, selvom det er simpelt. I skal sige til, hvis I har spørgsmål undervejs til materialet. Ja. Fakta. Egentlig en ret simpel kampagne. Vi kan lige så godt starte den. Men det var ugens tilbud, som der blev kørt på. Og igen, ikke et budskab, der sådan skriger til, at man skal trykke på et banner, fordi jamen, at der er bananer på tilbud i Fakta, det er jo ikke nødvendigvis noget, der lige fanger opmærksomheden nok til, at man skal ind på et website og læse mere om det. Det er egentlig ikke det, som det handler om. Men alligevel, så den måde, som man kan lege med banner på, var nok til, at folk lige synes, det her, det skal jeg lige prøve at se, hvad der er. Hvad kan jeg mere herinde? Der er få funktionaliteter af det her. Men responsen var den egentlig den samme. Altså, der var nogle rigtig gode tilbagemeldinger på det. Den lige viser nu, det er, at banneret egentlig er lavet som et CMS-produkt. Det vil sige, at faktisk har set, at kunne vedligeholde det her løbende. Så banneret det har ikke været statisk, men de kunne sidde op til de her tilbud hele tiden. Når eftersom de kunne se, hvad for nogle tilbud er det folk, de viser mest interesse for, og hvad for nogle viser de ikke interesse for, så kan de holde banneret relevant. Det vil sige, at de kunne sidde og skifte irrelevante tilbud løbende. Yes. Ja. Nej, de var ikke. Der er samme antal visninger på de to feriepartnerbannere, men 3 gange så mange klik på. Og det er altså, man kan sige, nogle af de her bannerformater, der er det ikke nødvendigvis klikket, som der er den store forskel, men den måde, som man kan interagere med banner på. Så hvis der for eksempel er ligesom der i Fakta-banner, at man kan swipe imellem tilbudene, jamen så er det det, som folk de tænder på. Fordi der er den der angst for, at man trykker på noget og bliver sendt væk. Det er tit den, som der afholder en fra at trykke på en annonce. Men med de her andre formater, hvor man ligesom siger, jeg forlader ikke noget. Jeg bliver ikke fanget i et eller andet ved at røre ved det her. Så det er egentlig der, man ser den store forskel. Fordi jo, klikraterne er højere, men det er ikke sådan, det er ikke faktor 10. Det er det ikke. Og det er egentlig også det samme her. En relativ altså normal klikrate på det her banner. Som jeg sagde før, det er jo ikke fordi, at ugens tilbud kalder til, at man skal trykke helt vildt på annoncen, fordi så interessant er det heller ikke. Men de andre tal er rigtig spændende, at man har kunne aktivere dem så meget. Ikke? Også, der har været så meget leg med banneret, hvis man kan sige det. Det nederste tal, det er egentlig, hvor mange der har valgt at komme, når de er kommet fra det ekspandet. Altså de har klikket på banner for at få det til at ekspande, og så videre for at enten at downloade appen, eller hoppe over i den her iPad-løsning, og så bare efterfølgende. Det er 2600 mennesker, der har gjort. Og det er relativt meget i forhold til, når man går det op imod, det er jo de her 13.500, derinde, hvor man faktisk kunne gå videre. Yes. Ja? Nu siger du selv iPay, men jeg sad før og tænkte på lige med specielle faktorer der. Altså, det er jo ikke en ren erstatning af iPay, men det er alligevel sådan lidt, kunne man lave ting som en søgefunktion ind i det der, når man ligesom ved, at der er helt den der backend bagved, så man egentlig ikke skulle bladre af helt katalog igennem. Det kunne man sagtens. Man kunne sagtens lægge noget bagved, som understøttede det. Man kan sige i princippet ligesom iPaper, men grunden til, at mange af annoncerne, de vælger den, det er, at de har den i forvejen. De har en eller anden iPaper-løsning, de betaler for, både på web og mobil. For det er man så bare en billigere. Altså, de kan spare nogle omkostninger ved at linke direkte, i stedet for, at man laver en alternativ. Men man kunne i princippet sagtens. Og det er også det, der er lavet, som du kan se, der var mange tilbud i, så det er ikke fordi, at de kun har lagt de 5 tilbud, det var. Men så har de lagt 5 tilbud, de skulle ligge. I den, på den her dag, og i morgen er der så de næste 5 og så videre. Så der er sådan en datointerval på de forskellige tilbud. Men man kunne sagtens godt det samme også. Vi har lavet tilsvarende til Kvickly på et tidspunkt, hvor der var sådan en funktion med en huskeseddel, hvor der var, jeg tror, der var 12-15 tilbud, hvor man så kunne vælge at lægge tilbuddet i en indkøbskur eller på en huskeseddel, og så få det tilsendt på sms og på mail. Eller mail. Lidt det samme. Yes. Den sidste case, jeg har taget med, er Magasin. Og
Jeg har faktisk ikke taget banner med, fordi banner var ikke særlig interessant. Der er ikke noget... Jo, altså animationsmæssigt, der var der lidt bevægelser og sådan lidt, som var anderledes. Men ellers så, det som egentlig er det spændende ved det her, det er, det eneste man fik ud at trykke på, det var, at man fik lagt en reminder i sin kalender om, at de havde det her superbazaar, som varede i... Jeg tror, det var 14 dage eller sådan noget. Så man hver dag fik en påmindelse på sin telefon om, at der var superbazaar i magasin, og dagens tilbud var et eller andet. Spare 10% på sko, for eksempel. Og det er der altså... Der var der rigtig mange, overraskende mange for os i hvert fald, som synes, at de ville de egentlig gerne have. De ville godt vækkes hver morgen til sådan en besked på telefonen. Og det har vi egentlig generelt set, når vi har brugt de der kalenderfunktioner, at folk er ikke bange for at bruge dem. Man kan selvfølgelig også sige, at de kan hurtigt gå ind og slette dem igen. Men det er en god funktion, fordi at der får de ligesom noget, der ikke er... Det er ikke farligt for dem. Men så, hvis det er noget, som de synes er interessant, så er det egentlig rart nok at få sådan en påmindelse. Så en OK klikrate på et banner, som egentlig kun lægger en aftale i din kalender, det synes vi egentlig var ganske fint. Yes. Ja, der er rigtig mange betegnelser for de her nye funktioner, og der er også mange flere, sikkert end dem, jeg har taget med her, men nu har vi bare lige lavet en kort liste. Nogle af dem er sådan mere, ja, de er gjort finere, end de er. Den øverste for eksempel, det er jo bare, ja, sende videre til en hjemmeside. Men der er også andre, som for eksempel at kombinere det med Facebook for eksempel, eller en kuponfunktion. Vi har brugt den her find nærmeste rigtig mange gange også, hvis det for eksempel, jeg tror, at Henriette, hun skal præsentere Adidas senere, der er for eksempel sådan en vis nærmeste butik eller forhandler i, hvor den bruger telefonens GPS, og så finder de nærmeste 5 forhandlere af det her produkt. Også meget brugt. Det kunne man også have brugt ved Fakta for eksempel, finde de nærmeste Fakta butik. Så der er mange muligheder. Nu nævnte jeg Shake ved Back to the 80's, det har vi faktisk lavet i datingbanner også, dating.dk-banner, hvor man skulle ryste telefonen, og så foreslog den en partner inden for dit nærområde. Og der er, jeg behøver selvfølgelig ikke at sige, at der var også ret god respons på den. Så ja. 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 Jamen, vi har faktisk ikke lavet ret meget af det. Nej. Men altså, det er jo, man kan sige, det er svært at bruge, fordi at så kræver det, at brugeren ligesom skal være ok med, at man aktiverer sin GPS. Man kan sige, den skal jo søge efter, om du er der, hvor den skal reagere. Ikke? Altså... Ja, men det kræver nemlig, at du skal have aktiveret din GPS, for at du fanger den der, og det vi har brugt i nogle apps, hvor vi havde sådan både gode og dårlige erfaringer med det, fordi det suger rigtig meget batteri, altså, så brugeren vil sådan hurtigt fange, okay, hvad er det for en app, der suger min batteritid, og så vil de fjerne den, fordi de er selvfølgelig ikke interesseret i, at telefonen mister halv levetid, fordi at lige præcis vores app har bestemt, at den skal gå og kigge efter, hvornår man er inde i, ja. Og man kan sige, at inde i en butik, der er det ret svært i det hele taget, fordi det er et lille område, og der kan være dårligt signal. For eksempel Københavns Lufthavn har lavet GPS inde i deres bygninger, for at kunne lave den der funktion, når du er der. Men det er sådan en større opgave. Så nej, ikke lige banner endnu. Ja? Ja? Kombinere en anden form. Normalt så siger man jo, at det er at kombinere i sig glemme. Ja. Men er det her så godt, det er ikke nødvendigt, tænker jeg? Altså, jeg synes ikke, at man skal begrænse til en funktionalitet. Altså, det kommer lidt an på, hvad det er for nogle annoncer, man gerne vil lave, og hvad for et produkt, man har. Men det, altså, vores erfaring er i hvert fald, så længe det er nyt, jamen så er det godt at bruge, fordi folk de synes jo, det er sjovt at lege med. Man kan sige, nu er swipe ikke sådan, det er jo ikke nyt mere, men det er det der shake for eksempel til gengæld, ikke? Eller sådan relativt nyt.
Men når, hvor det giver mening, så skal du selvfølgelig bruge det. Man kan sige, Swipe har bare hjulpet os fra, at man, hvor man havde en gallerifunktion, hvor der skulle være store knapper, man skulle kunne ramme. Jamen så her, så er det noget nemmere at gå til. Så det, og du behøver måske ikke at gøre det så tydeligt, at det er Swipe for eksempel. Men bare, at, man kan, at du kan bruge dine fingre til at bladre i, i de her budskaber, du har, i stedet for, at banneret selv skal styre det. Det er jo egentlig, for feriepartner var det jo det store forskel. Det var, du kunne ikke, du kunne ikke interagere med det ene banner. Der skulle du nok selv bestemme, hvornår den skiftede til næste slide. Og så var der der cube-funktionen, hvor du egentlig kan lade den køre rundt, eller du selv kan bladre. Og der var det bare overraskende mange, som jeg vil godt lige selv kunne styre tempoet i det her. Så, men selvfølgelig skal man mixe det, det er klart. Ja. Ja, det havde jeg nok gættet på forhånd, det var der, jeg ville ende. Men det kan, vi mener godt, det kan betale sig at bruge lidt krudt på. Og lave sin annoncering lidt mere farverig end bare en traditionel ja, et GIF-banner, der står og skifter mellem tre budskaber, eller ja, lad os så sige, det er et HTML5-banner, der stadig står og skifter mellem fire budskaber. Altså, man, der er mange muligheder, og vi synes bestemt, at man skal lade sig inspirere af de løsninger, der er, og prøve at kigge på sit produkt og sige, hvordan kan vi kombinere de her muligheder, de her funktionaliteter, for at gøre vores annoncer mere attraktive. Ja, kort fortalt. De cases, jeg har præsenteret, de ligger på vores demo-sites og på YouTube, så dem er I velkommen til at gå ind og kigge nærmere på. Der ligger selvfølgelig også flere end dem, jeg har præsenteret. Og så er det faktisk det, jeg havde at sige. Ja.